flot. Ja. Lige deltager. Det er de to bedste. Kæmper er klar? Ja. Sidste er klar? De andre er klar. 3, 2, 1. Den er røren rigtig godt. Han skal bare have test fuldstændig. Bare bliv ved, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Godt. Må jeg få den igen? Den er det så stop. Afvænding. 1 point ned til sort. Det er alligevel svært med en af sige. Er det så i orden? Ja, det er godt. Det var klart. Hej. Godt, Ryan. Rigtig godt, Arne. Yes, sådan. Kom så, far. Ja, det er godt. Godt. Derfra. Kom så. Det er Ryan. Vi klarer det godt. Foran hovedet, på hovedet. Defensiv også. Rigtig godt, det der. Sidste er klar. 3, 2, 1. Afvæbning 1 point ned. Nej, en stykke. Hvem er klar? Sådan. Ja. 3. Godt, det der, Ryan. Ja, godt, Ryan. Godt defensivt, godt offensivt. Rigtig godt. Yes. Og så lav på. Godt. Dit til det, David. Kom nu, Ryan. Kom så, bare den dobbelt. Kør bare på ham, kør bare på ham. Kør alt, hvad du kan. Sidste er klar. 3, 2, 1. Tjekhånden væk, Ryan. Få hans tjekhånden væk. Op! Nej, det er ikke til. Er du med stok? Nu er du sponsen så. Jeg har ikke kørt. Ja, det må du gerne. Ja, det kan man tjekhånden hele tiden også. Den skal jo væk. Det var klar. Udenom den. Og så par. Han bliver træt. Hej! Du har slidt hans stok op. Bare jord ham. Kom så. Giv rette. Kom så.